Ja. Ja, der er også en der, der kunne ligne lidt Sanne Salomonsen. Nej, det skal jeg ikke udtale mig om. Jeg måske også lade være udtale mig om det. Det var ikke hjem. Sex mit Oma, ja, der er mere. Hun er ellers lidt af en voldsom dame. Ja. Jamen, det er jo det. Men er det noget at gøre med, at i virkeligheden, så kan folk måske være blevet lidt trætte af alle de der totalt strømlignede, meget flotte. Altså, altså plastikboobies er ydt. Ja. Det er ved at være ydt. Ja, nu dem, vil der bare bliver stående op, når de kvinde, og der må gerne være hår på den, ja. og brysterne vi må gerne hænge okay. lidt og sådan nogle ting. Ikke? Så, og så der er masser af unge mænd, der synes, at det er rigtig godt. Ikke? Det er jo fordi, man... Det er jo noget andet, jeg også har undret mig meget over. De unge mennesker, de barberer alle hår og krop. Ja, ja. Jeg tænker på, at det er sådan en eller anden mærkelig måde at fornægte sin krop. Er der ikke må være nogen hår på? Nej, der ikke må være nogen hår på, nej. Så på den led, det er da glædeligt at se, ja. At der er nogen, der går den anden vej. Ja, også her. Og så er der noget, der er særligt danske film. Ja, der har jeg så herovre, hvis jeg har flere tilbage. Der har jeg ikke. Er det sådan, at folk har mere nationale tilbøjelser? Ja, men der er nogen, der synes, at det skal være dansk. Hvis ikke det er dansk, jeg kan se, jeg har tre stykker her. Så er det ikke sjovt. Hvis ikke det er dansk, så er det ikke sjovt. Altså, det vil altså sige, dansk, de også taler på det. De taler med dansk, ja. Og det er jo det, der... hvor der er nogen, der mener... Måske Dansk Folkeparti, der synes, at det er... nej, absolut ikke, det tror jeg ikke, det er. Nu er vi i gummiafdelingen. Det er det, vi kalder Old Redder, Dressed Up in Rubber and Nowhere to Go. Men her ser det ud som om, at de er Somewhere to Go. Så her er der en af de her, der har sådan en fuldstændig bodysuit på. Ja, en helt drak kalder vi helt det. Helt drak, ja. Og der ligger vist også en her. Der er en, der er fuldstændig pakket ind. Han er faktisk han er under vakuum. Her. Han er under vakuum? Han er simpelthen under vakuum. Han har simpelthen puttet ham ind i en pose og suget alt luften ud af den her pose. Han bliver fuldstændig klemt fast. Nærmest en form for bondage, hvor du simpelthen ikke kan røre dig, fordi det bliver fuldstændig klemt fast. Fast, og ganske almindelig støvsuger kan man gøre det med. Okay. Men, det går vel lidt brusanvis. Ja, det bevarer sig. Men det er jo sådan, netop med gummi, altså der sker jo et eller andet med ens hud. Ja. Huden trækker jo vejret hele tiden. Ja, det er det. Og det, når man så tager gummidragt på her, så kan den jo ikke trække vejret længere. Nej. Og det skulle give en helt speciel seksuel fornemmelse. Er det lidt det samme, som man hører om, at folk de, som det er næsten kvælt nogle gange? Ja, det kan man godt sige. Der er nogen, der påstår, har også det er hvor man så bruger, skal der være noget farve på, og det må også se pænt ud også, og så videre. Ikke? Men det er virkelig... Men det er ud fra samme princip? Ja, det er noget med, at huden får ikke lov at trække vejret. Og så virker det ekstra stimulerende. Der er nogen, der godt kan lide det der knitterlyd. Jo. Ja. Noget med, altså det der med overflader, ikke? Du kan se hende, der ligger der og nyder alt det der blanke. Ja, det er jo det. Det er jo der, det starter, og så fortsætter det. Ja. Men det er interessant. Tror du aldrig nogensinde, der sker nogle uheld, så folk faktisk bliver kvalt? Ja, jeg vil ikke afvise det, men det er ikke noget, jeg har hørt noget om. Nej. Altså, man laver ikke snuff-movies på den måde? Man gør det sådan kunstigt, eller hvad skal man sige? Fordi, og så efter filmen, så viser man gerne, at personen er altså stadig i live, ikke? Så, så bliver der så gerne et interview med personen, og hvad synes du om det, og alle de der ting, og sådan noget. Ja, det gør man gerne. Det er egentlig meget smart. Ja, fordi sådan ligesom... Så er der ikke noget at være i tvivl om? Nej, egentlig ikke. Altså, producenten er jo også, vil også være bange for, at lige pludselig skal få en sag på halsen, på grund af, at man har filmatiseret et eller andet. Så er det noget, der er sådan stor efterspørgsel? Jeg vil sige det sådan, at der er mange, der ser på det. Absolut rigtig mange, der ser på det. Ja. Men i forhold til med mit opholdssocial, så er der ikke ret mange, der køber dem med hjem. Og det er sådan, det synes jeg er lidt underligt. Ikke? Men der er mange, der godt kan lide at se det. Ja. De vil ikke have det inden for dørene. Nej, men fordi de er jo faktisk lidt tit og ofte, er det jo ganske pæne film, det vil sige, der faktisk ikke sker det helt store i, altså seksuelt, hvor man ser specielt meget, for der er mange af filmene, der hvor det er mere sådan udstyret, uniformen, eller hvad skal man sige... Men selve, kan man sige, den seksuelle aktivitet er ikke... Altså, det er der selvfølgelig også i nogle af dem, det blandt andet står der med nogen der nu, ikke? Look and feel, ja. Man får jo en anden fornemmelse, når man har sådan noget på, ikke? Jo, man bliver også på en eller anden måde anonym. Det altså, kunne godt have noget med, sagen at gøre, at man ligesom er anonym. Ja. Så jamen, hvem som helst kan jo være med i en pornofilm, hvis du ikke kan se, hvem du er. Ja, du kan ikke se, hvem det er. Nej, det er nok lidt af... Det kunne godt have sådan noget også. Ja.
Jesper, det her, det er noget af alle de her gamle bøger, som blev udgivet før billedporno blev frigivet, ikke? Ja, det er rigtigt, ja. Er der stadig salg af dem? Ja, men det er jo ligesom vi snakker om før med kvinder, der interesserer sig for historie, frem for mænd, der interesserer sig for at filme. Og altså, ja, det er, der er masser af gang i dem. Så de står lige her? Ja, ja. Og det er jo, ja, deres sprog er jo pænt i forhold til det sprog, vi bruger i dag. Jo. Ja, det er altså, nok. I dag siger vi pik og kusse, og dengang sagde man vagina og penis. Eller, ja. Så man har virkelig ændret lidt på sproget, og det kan man tydeligt aflæse i de der bøger. Der, ja, det kan du også næsten aflæse, ikke? Den fraskilte sexlivs belyses, og så ser man bare hænder. Ja, altså, hvor diskret kan det være, ikke? Ja, det er diskret. Ikke? Den her kan du have liggende fremme, og dine veninder behøver ikke engang at ane uråd. Nej, netop ikke. Ja. Altså, så er der så nogen, der er lidt mere, hvor man ikke er i tvivl om, hvad det handler om. Nej, det er stadigvæk, men stadigvæk vældig pænt. Ja, men stadigvæk. Altså, det, dengang drejede det jo så om, at man... det var ikke alt, man måtte udstille. Det kunne godt være, at billedpornografien var frigivet, men du kunne jo ikke bare placere hvad som helst ude i vinduerne. Og sådan. Nej, det er jo det. Så for at sælge sine bøger, så gjorde man jo, og det kan du også se med de homoseksuelle. Ja, det er en meget diskret forside, ikke? Og den kan du sangestille ud i vinduet, uden at der nogen bliver anstødt berørt af det. Ikke? Og det kan du jo så se på mange af de der bøger, med billedmateriale som forside er pænt på den. Er pænt, ja. Nu skal det også siges, at det her det er en engelsk bog om homoseksualitet. Og homoseksualitet har jo været forbudt i England indtil for ganske få år siden. Ja. Hvor du simpelthen kan blive straffet for at gå med en mand på gaden i hånden. Ja, ja. Men, så det siger også lidt om, hvad det er for. Hvad er det, går ud på, ja. Så er der sådan nogle her. Den stiveste, der er man ligesom ikke i tvivl. Nej, det er man ikke, men stadigvæk en pæn forside, hvis du lærer mærke til det. Altså, den er stadigvæk en, du kan præsentere ude i vinduet. Ikke? Jo, det er rigtigt nok. Man havde jo i gamle dage, der havde man det har man så også i dag, man har nogle regler for, hvordan man måtte dengang. Og du måtte gerne vise en helt nøgen dame, men hun måtte ikke have støvler på, hun måtte ikke engang have en pisk i hånden. Nej, der måtte ikke være noget, der må ikke være, altså, nej, så en helt nøgen dame, det var helt i orden, fordi det var jo nudist, det var ikke en pornografi. Så på den måde, der var man lidt, altså der måtte man gemme alle de der lidt mere specielle ting. Det var man nødt til simpelthen. Det er også en sjov en, den her tøjlesløs ungdom. Narkotika, erotik og menneskelig forståelse. Nu er det lige pludselig sat ind i en ramme. Ja, der er jo ikke noget der. Beretning om den 15-årige Linda, som blev gjort til kvinde af sin stedfader. Med hvilken hendes moder har levet, indtil hun giftede sig med ham. Ja. Den kender vi jo godt. Det er den gamle historie. Ja, det er det. Jamen, det vil så sige, at her kan man så få dækket sine mere fantasifulde og litterære behov. Ja, absolut. Der er ikke noget der. Ja. Jamen, det er jo et stykke Danmarks historie. Det er et stykke kultur, der er ingen tvivl om det. Den lysende appet, ja. Og igen, nu er det jo værd, det er sidste udkald, fordi der er jo ikke flere tilbage, end det, der står her.